kommer turnkartet. Har du lyst til at byde et bud? 50. 50. Nå, hvordan gik det så med den lejlighed? Jamen, det gik jo fint. Vi havde styrt mange penge. Vi solgte jo alt inventaret fra den gamle lejlighed. Så vi fik lynhurtigt alle de bedste ting i den nye lejlighed, og så bød lejligheden så hurtigt med nye køber, så det gik jo fint. Ja, selvfølgelig. Men hvad så med Camilla? Hun er flyttet med hendes kæreste ned i lejligheden nede i Sydbyen. Og det gør også meget givet, vi har lejlighed til en masse goder. Altså. Og nikotin. Godt man har lejligheden, fordi man tjener så styrtende mange penge. Ja, selvfølgelig. Men Ja, har du noget at byde ind med? ja, jeg byder 2900. Det er 2900. All in. Okay. Nå, hvad siger du så efter det her spil? Vil du så med op i din lejlighed og snakke om budgetterne i de andre lejligheder? Nej, vi har det så fint her i din lejlighed. Nå, jamen jeg overvejer også at sælge den snart alligevel, så det... Ja, så har vi også lejligheden til at købe noget nyt og bedre. Ja, det er du selvfølgelig ret i. Ja, jeg er ved at være træt af det sted. Ja. Caller du den her? Jeg får det. Du caller ham. I begge to lige. Her kommer det sidste kort. Det er ingen komme. Ja. Så Hvad er det med at gøre? må jeg se din kort her. 4 1 6'er. 4 indsatser. Og hvad har du? Ja. Ja, jeg har jo ikke noget. Jeg har alligevel så styrt med mange penge efter jeg har solgt lejligheden. Du spiller jo alligevel også i min lejlighed. Ja. Sådan går det jo. Lejligheden byder sig. Man kan sælge sin lejlighed for penge, eller man kan gå all in, hvis lejligheden byder sig, men man kan også miste det. Men skål. Skål. Og det var ikke Hvad? Skal vi ikke gå op i min lejlighed og få dig den de lejligheder? Lad os